Jeg har noget på hjertet, noget jeg godt vil sige. Det er en hyldest til en meget ungdomlig 60-årig pige, som jeg har kendt lige siden hun kom fra Frederikssund. Og det er sikkert og vist, der er kun én kund. Hun kom til verden uden at mig vil have melde et ord. Snakker de både to søstre og en lille bror, og de vil holde sammen, så længe en bold er rund. Lige så længe som en bold er rund. Tyk lige på den for en stund, der er kun én kund. Den første gang vi mødtes gik hun efter min krop. Jeg trykkede på alle knapper til jeg endelig fandt stop. Så blev hun tigerdyr. Hun var et fund. Ja, som tigerdyr var hun et fund. Gik op og trykkede den af. Der er kun én kund. Inde på ME tog aktiekurserne et hop, for de kunne se, når Gun var på job, gik humøret i tak. Hun fløjte ned ad pisterne med samlede ben, som det spredte lidt mere på natdøjben, for der gik hun til en del fra bjergets top til dette bund. Lige fra bjergets top til dette bund, på italiensk og fransk. Jeg sælger mig en gun. Så blev hun frue. Hotellet fik en stjerne mere, for de kan bruge det unikke talent. Nu er guldsmeden kendt, og sammen med Martin har hun bygget et hjem, hvor den får med hjertevarme og med bøn og glem. Har plads til både studenter, en mærkelig hund. Hvem har fortjent denne sang? Der er kun én kund. Kom så for næst sidste gang. Der er kun én kund. Så længe natten er lang. Der er kun én kund. Thank you, behalf of the group. Og vi sætter på det. Det bliver aldrig noget. Nej, det tror jeg heller ikke.